Yes, så er jeg hjemme for Lille. Det blev en 45 kroner eller så. Og 36 kroner en flaske, så det var 12,5 kroner på min gasolit. Men der blev ikke ved med at være så mange flasker, men der er rigtig varmt derude. Må bare forsøge at komme igennem dagen. Vi skifter mine øjne og vender sig til mine læsebriller. Så fedt og fedt, de tre cola, jeg orker ikke, og jeg må ikke have det der på styret, fordi jeg bliver kørt usikkert, når jeg er så utilpas og varm og sådan noget slinger og sådan noget. Så heldigvis må jeg ikke have tunge ting på mit styr med. Fordi tit jeg har det for varmt og utilpas og sådan noget. Jeg kan koncentrere mig om at cykle og sådan noget. Men altså, jeg skal ikke kun have cola, men så få noget brød med. Jeg skal have noget brød med i min mave hver dag. Så kan jeg købe noget eller andet brød med, hver gang jeg er lille. Så vil jeg så spise luser og pløtter. Det er køleskab med det samme, så er der cola i aften. Så må vi hente noget mere i morgen i overmorgen. Skal lige vaske hænder, inden jeg begynder at proppe noget i morgen. Video også. Jeg vil lige starte med at uploade det her. Nej, det jeg går optager nu, det er vigtigere. Så, og det er rigtig varmt. Jeg kan ikke gøre noget ved det, fordi jeg har ikke airconditioning. Hvis jeg havde det, så satte det til 20 grader og sådan. Det er jo ikke noget, hvor mange har jo så aircondition i deres hjem, jo. Eller ikke 20 grader, de kan sætte det til 3-24 grader, så er der så 40 grader udenfor. Så det er mest kun rige mennesker. Eller vel, kan man altså godt få sådan aircondition under 5.000 kroner. Så bliver jeg også nødt til at bruge penge, men ikke lige nu. Så lad os lave en tallerken med noget brød. Bare igen juli og august. Til september, så falder temperaturen nok der. Jeg koster 9 kroner snit. Og 7 kroner. Så med fløjte, så koster det så 10 kroner og 8 kroner. Så man må bare betale, hvad det koster. Det koster også 12 kroner om ikke så lang tid, og så koster sådan en 10 kroner. Og det må du så bare gøre.
Lidl prøver jo at holde deres priser nede, jo. Man kan altså ikke få sådan et, der sådan en stor fladbåd, kan man altså ikke få en bager for 9 kroner. Jeg tror også en lille billigste rundstryk, må ikke, det koster nærmest 10 kroner en bager eller så. Yes, men min dag er så set færdig nu. Så der er meget varmt, så jeg vil så komme igennem dagen, nu er så 25. Det vil så stige til 30 grader.